Mm-hmm. Som du selv siger, så har du altid haft meget at skulle have sagt. Ja. Du spillede Cliché, som vi nævnte lidt tidligere. Ja. Der spillede du Synthesizer. Ja. Og I var meget politiske. Hvad ville I gerne med jeres musik? Jeg tror, vi var politisk på en anden måde. End, det var sådan lidt et opgør med den måde, man var politisk på nede i 70'erne. Hvor man var meget, meget politisk og meget, meget dogmatisk. Synes jeg meget firkantet og havde nogle holdninger, som ikke stod til diskussion. Og der tror jeg nok, at vi valgte, eller rettere sagt, valgte at gå ind og prøve at beskrive de samme ting på en anden måde. Ved simpelthen at tage en beskrivelse af, hvordan verden ser ud, og så lave den så karikeret, bare ved at synge for eksempel folket og kun folket af drivkraften i skabelsen af verdenshistorien, som er et citat af formand Mao. Ikke? Men løsskrevet fra den sammenhæng, der bliver det jo også virkelig en beskrivelse af, at der er et eller andet helt galt både her og i Kina. Ikke? Så det var politisk på en anden måde. Det var sådan en lidt mere, hører mig selv sige, intelligent måde. Og den lagde i hvert fald mere ud til publikum, til at man ligesom selv kunne vælge. Knap så dogmatisk. Ja. Ja, lige præcis. Lars Huck, han var forsanger i Cliché. Og siden han gået solo. Ja. Ser I stadigvæk hinanden? Ja, nu ser vi hinanden snart igen, fordi nu er han langt om længe, og heldigvis for det aktuelt igen med et nyt album. Ellers så har han jo med at holde sig væk i lange perioder og male og alt muligt. Når han er aktiv, så ser vi hinanden. Ja. Han har i hvert fald prøvet mange genre, forskellige genrer af gennem tiden. Ja, han er dengang og nu er altså stor kunstner, helt sikkert. Og jeg synes, vi skal se en video, som jeg i hvert fald synes er meget typisk Lars Huck, og som er rigtig, rigtig god. Hvorfor er lykkens lunefuld fra 92'en kommer her.